Jeg hedder Emma. Jeg går på Valgkilde Friskole, og jeg har lavet en læremaske. Det så det kan ligge og kåre. Det er sådan noget, det kan ligge og kåre et stykke. Så hvordan? 100 mil. Ja. Det jeg godt vil til at starte med, det er lige at bede om at dele jer selv op.